Hej, og velkommen ind hos Uld og Ævl. Det er afsnit 1. Så må vi se, om der kommer flere. Jeg hedder Karina, og jeg er vældig nervøs. Jeg er ret sikker på, at jeg får fyret rigtig meget ævl af det næste stykke tid. Da det er det allerførste afsnit, jeg laver, så tænker jeg, at jeg vil lave en lille præsentation af mig selv. Jeg har heller ikke noget færdigt siden sidst, jeg kan vise, så jeg har fundet lidt i gemmerne, der måske repræsenterer det meget godt, der er på mine strikkepinde. Ja, sådan normalt. Så, jeg hedder Karina, og jeg er 35 år og nordjyde. Jeg bor cirka 20 km nord for Aalborg, sammen med min mand og vores 3 hunde og nogle høns. Min mand har 2 piger fra tidligere, voksne piger nu. Og den yngste, Christine, som jo, hvis I følger med på min Instagram, har set en hel del til, har boet hjemme hos os i ret mange år efterhånden. Nu er hun flyttet hjemmefra. Vi har opbygget et ret stærkt mor-datter-forhold til hinanden, og det er også derfor, jeg strikker en del til hende. Og nu også har lært hende at strikke selv. Jeg tænker egentlig også, det ikke er helt urealistisk, hun en dag er med herinde. Ja. Jeg tænker, hvis vi skal have lidt om min strikkehistorie, så lærte jeg at strikke, da jeg var barn. Og det gjorde jeg glad og frejdig, I ved, på lange jumperpinde og dårlige rundpinde, altså vores mors. Jeg strikkede i 4 dele også, for det var det, min mor hun havde lært mig, så skulle man sidde der og sy sammen, og det var vældig fedt. Så blev jeg 20 år gammel, og der fik jeg nogle blodpropper i hjernen, der så gjorde, at jeg har lidt nedsat kræfter i højre side. Jeg har også lidt koncentrationsbesvær, det kan man måske komme til at opleve i nogle videoer. Og det gjorde, at jeg faktisk ikke rigtig kunne strikke mere. Så derfor begyndte jeg at hækle. Jeg lærte simpelthen mig selv at hækle, og jeg hækler, og jeg hækler, og det gjorde jeg mange år. Og så udkom Lærke Bagger med sin første bog. Og så blev jeg sådan lidt frustreret, at det kunne da ikke passe, at jeg ikke kunne lave det. Så jeg ønskede mig den i julegave. Og den fik jeg. Og så gik jeg bare i gang. Det jeg fandt ud af, det var, at jeg skulle have nogle nye strikkepinde. Jeg skulle have nogle ordentlige strikkepinde, for ellers så ødelagde jeg simpelthen min arm. Men det sekund, jeg så fik fat i det, primært udskiftelige rundpinde, så har jeg strikket lige siden. Jeg har leget lidt med, hvad for nogen, der fungerer bedst for mig, om det er metalpinde eller om det er træpinde. Og jeg skal også gerne skifte lidt imellem pindene. Men det gør i hvert fald, at jeg kan strikke rigtig meget nu. Og det gør jeg også. På grund af de her blodpropper, der blev jeg for 5 år siden førtidspensionist, hvilket egentlig ikke er noget, jeg sådan har fortalt vidt og bredt. Jeg synes, det var en lille smule pinligt, jeg drømte ret meget om et flexjob, men det kunne simpelthen ikke lade sig gøre. Det gør jo så også, at jeg har rigtig meget tid til at strikke. Ja. Når det så, altså det skal jo handle om strik, der kommer nok også til at være lidt hækling og noget herinde. Så tænker jeg, i forhold til det, jeg kan, altså det jeg kommer til at kan vise herinde, det er enten noget i mange farver, fordi Christine er utrolig farveglad. Eller også er det højst sandsynligt noget i nogle garnalternativer, fordi jeg som sagt strikker rigtig meget, men er førtidspensionist. Så 7, 8, 900 kroner, det er rigtig mange penge for et strikkeprojekt. For mig specielt, fordi jeg strikker så meget, som jeg også gør. Så kunne man jo diskutere, om man skulle skrue lidt ned på det, og det har vi egentlig snakket lidt om næste år, at i stedet for at strikke 17 store sweatre, så kunne det være, at jeg skulle strikke lidt flere mindre ting, og så strikke lidt færre sweatre, og så måske ønske mig lidt dyrere garn. Det vil tiden vise, om det er det, jeg gør, eller hvad det er. Indtil videre, så er jeg vældig glad for de ting, jeg får strikket. Ja. Det var en masse vrøvl om mig, men jeg tænkte jo, at det var lidt aktuelt i forhold til at lære mig at kende, og måske også, hvad jeg tænker, jeg kan byde ind med i podcastfællesskabet. Ja.
Jeg har kaffe i min julekop. Ja, det er vældig skønt. Jeg tænker, vi skal snakke lidt om noget pottervær til at starte med. Jeg har egentlig planlagt at prøve at stille den op lidt som en normal podcast, men det er jo svært, når det er det første afsnit. Det bliver straks nemmere, hvis jeg kommer til at filme et afsnit nummer 2, og hvis I synes, jeg er værd at kigge på. Ja. Pottervær. Det er Rosie-sweateren. Den tænker vi alle sammen kender, den er jo overalt. Lige i øjeblikket, den er... Jeg skulle også bare have den på pindene med det samme, nu jeg rejser mig lige. Ja. Jeg har strikket den i bundfarven af Drops Flora og Drops Kid Silk. Så er mønsterfarven her, jeg ved ikke, der er lidt dårligt lys, og det tænker jeg, at vi alle sammen er udsat for i øjeblikket. Mønsterfarven er Mail Day fra Jarly Potter fra Net by Moltrup, som også er lagt sammen med Drops Kid Silk. Jeg har også valgt at strikke den noget mindre end Lene Holme Samsø foreslår. Det har jeg gjort, fordi dem, der følger med på Instagram, ved, at jeg har i år tabt mig 19 kilo, så jeg har ret meget oversized strik efterhånden. Og jeg ønskede mig noget mere, jeg vil ikke sige tæt siddende, fordi det er den jo ikke, men noget, der ikke var nær så boxy. Ja. Så det var min tanke omkring den, men den var på pindene med det samme. Den ser lidt brun ud, den her, men den er altså sådan vinrød, bordeauxrød, I ved farven lige i øjeblikket. Derudover så har jeg min nye futter på. Jeg bor på landet, der kan jo godt være lidt fodkoldt. Jeg prøver at se, om jeg kan vise dem lidt bedre. Det er jo nærmest Ravelries. Ja, herhjemme hedder det jo egentlig Ravlery. Men det havde jeg besluttet mig for, at jeg lige skulle prøve at lade være med at sige, for jeg tænkte, der nok var nogen, der ville få tiks af det. Men det er vist den mest afnåede opskrift lige i øjeblikket fra, hvad står der, hun hedder Annie Shoes, noget af den dur. Og de er strikket i Drops Snow, som jo også er originalgarnet til opskriften. Og så er de strikket på en pen 8. Jeg synes, de var en lille smule hårde for håndledene, de der pen 8, med alle de vrangpinde. Men det tog da alligevel ikke ret lang tid, og jeg er vældig glad for dem. Jeg påtænker også, at jeg skal have strikket lidt flere her. Ja, jeg drømmer lidt om et julesæt selv. Og så har Christine og hendes kæreste også ytret ønske om, at de gerne vil have et par. Så må det ikke, der skal nogle flere på pindene. Det tænker jeg. Så har jeg 2 bunker af strik herover. Der er noget, jeg har lavet igennem tiden. Det er ikke noget, der er blevet færdig inden for det sidste stykke tid. Og det var som sagt for at prøve at vise, hvad det er for noget, der sådan bliver strikket herhjemme. Så jeg har fået Christine til at komme og levere 4 af hendes ting, jeg har strikket. Og jeg har også selv fundet nogle af mine egne favoritter frem. Eller i hvert fald dem, jeg er meget glad for lige nu. Jeg prøver at holde lidt øje med tiden. Fordi jeg tænker, at der alligevel er det 8 projekter. Og hvis også vi skal kigge på, hvad jeg har på pindene, og det ikke skal løbe helt løbsk, og I ikke bliver træt af at kigge på mig undervejs, så skulle det helst ikke tage, I ved, alt for lang tid. Jeg har også en notesbog herovre, for at være helt sikker på, at jeg kan huske, hvad det er, jeg gerne vil sige. Fordi alt det ligger på gulvet, så kommer jeg nok til at dykke ned i ny og næ. Men ja. Jeg ved ikke endnu, om jeg kan finde ud af at redigere det fra, men hvis jeg kan, så gør jeg det. Den første af Christines, jeg fik hende til at komme med, det var denne her. Det er en Changes sweater fra Popnit. Og da hun købte den, der var jeg vældig, eller købte garn ind til den, der var jeg vældig presset over at skulle strikke den. Det var jeg helt sikker på, at det kunne jeg ikke finde ud af, og det var besværligt. Men det var altså virkelig sjovt, den kunne sagtens drømme om at strikke igen.
det her med tofarvet patent og snorninger, det skræmte mig egentlig lidt, men det gik fuldstændig som leg, ikke? Så. Den er strikket i, hvad står der? Merino DK i farven neonløs og Fat Mohair i farven magenta fra Sassy Yarns. Jeg tror, det var en, de havde opstrikket, hun så på Saltum Uldfestival, og så hun bare helt op at køre, hun skulle have den i præcis de farver. Det, der skulle være smart ved den her opskrift, det er jo, at den er vendbar. Jeg tænker dog ikke, at hun bruger den sådan. Jeg tror, hun bruger den sådan her, som, ja. Og den har nogle vældig lange ærmegab, så hun bruger den måske ikke helt så flittigt, som hun havde regnet med. Men fint var den, og jeg var meget stolt over at have strikket den her, det var jeg. Og så passer den meget godt til hende i farverne, der skal jeg sprælle på jo. Og for at I ikke bliver helt blændet af farve, så regner jeg med at skifte mellem bunkerne. Så tag hende som en og hende som en. Det er ikke så lang tid siden, jeg strikkede denne her. Den er jeg rigtig glad for. Jeg har brugt den en del allerede. Så. Det er en Levi pullover fra Sari Nordlund. Og den er strikket i lidt lobi. Jeg har et par ønsker mere på ønskesedlen af Sari Nordlunds design, så det er da ikke helt umuligt, at der kommer mere af det. Jeg elsker strikmønsterstrik, så det er som regel altid noget af det her flerfarvestrik på mine pinde. Bare ikke i øjeblikket, men som regel. Men den er jeg i hvert fald vældig glad for opskriften. Den er godt beskrevet, og den kan anbefales. Og bliver lidt varmt heroppe, men jeg tænker, at det har noget at gøre med nervøsiteten også. Ja. Den næste fra Christines bunke, det er denne her. En mood-sweater fra Spektakelstrik. Jeg tænker, vi alle sammen kender den. Der var ingen tvivl, den skulle hun selvfølgelig have. Ja. Yeah. Den er strikket i Drops Karisma. Og hun var faktisk en lille smule ked af det, fordi hun har bestilt det på nettet. Og blandt andet den der farve, kalder de orange, men den er lidt mere brændt orange. Og hun vil gerne have haft sådan helt klare farver, men de er sådan lidt duschede alle sammen. Sådan lidt visne. Også den grønne. Så jeg tror nok, det betyder, at hun på et tidspunkt vil have den i Peruvian også. Så jeg kommer jo nok til at skal strikke den igen, forestiller jeg mig. Men hun bruger den. Vi lavede en aftale om ikke at sætte den der brændt orange for meget ind, fordi den er hun ikke til. Jeg synes ellers, den er vældig pæn. Så den er faktisk kun 2 steder. Så det var der en del garn tilbage, ja. Der er ikke så meget at sige om den. Altså, det er en god opskrift. Det tænker jeg, vi alle sammen ved, fordi det er noget de fleste, altså, vi har enten set den eller strikket den, tænker jeg. Og der kommer jo nærmest en ny mood-ting hvert år. Ja. Så har jeg denne her. Det er ikke så lang tid siden, jeg strikkede den. Og den var jeg meget, meget stolt af. Jeg ved ikke, jeg synes, jeg havde fået en lille nedsmeltning, da jeg fik den idé, og man kan jo næsten heller ikke se det her. En full-blown, hvad skal man sige, strukturstrikket cardigan i, altså nærmest sort, ikke? Ja. Det er en Olive cardigan fra Knitting for Olive. Jeg har strikket den rundt. Det er ikke men, jeg har strikket den rundt og klippet op. Jeg får meget ondt i skuldrene af mange vrangmasker, så det er måden, hvis der skal laves en cardigan herhjemme. Og derfor er der knapstolpe i den her. Det er jo ikke i originalen. Den har jeg strikket i
en tråd Flora, Drops Flora, i sådan helt mørk grå, og så 2 tråde Drops Kid Silk i helt sort. Så det er jo der, man kan ikke se det, godt kan man det. Det er derfor, den altså chancerer lidt i farven. Men synes meget sort. Sådan, ja. Jeg er egentlig vældig glad for den, og det føles lidt som en svendeprøve, da jeg havde strikket den. Ja. Men jeg har ikke brugt den så meget. Sweater er nemmere at bruge, synes jeg. Men jeg tænker, det kommer. Jeg har også været lidt for tyk til sommeren, så det er nok nu, den skal til i brug. Så har vi en cute sweater fra Christines bunke. Da den udkom, der var jeg heller ikke et sekund i tvivl om, at den kom hun til at sidde og plage om. Ja. Og selvfølgelig skulle den være i de her. Der skulle farve på. Den er strikket i Rauma Vams og fritidsgarn fra Sandnes. Hun har simpelthen valgt fritidsgarn de steder, hvor hun ikke synes, Rauma Vams havde den farve, hun gerne ville have. Ja. Og hun har brugt den rigtig meget, rigtig meget. Den var sjov at strikke også, så den måtte hun da gerne vælge en mere af. Hun faktisk brugt den så meget, at kan I se det? Den piler, så jeg tænker, at jeg lige skal have den forbi min shaver, inden hun får lov at hente den igen. Måske generer det ikke hende. Hun bruger den lidt som jakke. Ja. Den er jo fra Laura Dalgaard, det ved jeg ikke, om jeg fik sagt. Men det tænker jeg også, de fleste af os ved. Den er strikket nedefra. Nedefra og op i kroppen. Og så har man klippet op til ærmer. Og så strikket opfra og ned i ærmet. Så maskerne vender anderledes i mønstrene på ærmerne, end de gør på kroppen. Jeg tror nok, det er beskrevet, hvordan du kan gøre, hvis ikke du ønsker det. Altså hvis det vil genere dig. Nu kendte jeg Christine, det vil hun være ligeglad med. Så ja, jeg synes, den er vældig fin. Og der har valgt vi alt garnet inde ved Garn Café med Signe inde i Aalborg, fordi hun ville ikke risikere ligesom mulsweateren, at det ikke var de her klare farver, der kom. Så der var vi jo fysisk og købte dem. Det kan vi også godt lige bruge tid på lige at køre rundt og snage lidt i nogle garnbutikker rundt omkring. Men vi skal som regel et stykke for at komme til nogen. Ja. Så har jeg denne her, og der glemte jeg helt, jeg har bogen nedenunder. Den kan jeg tage med op næste gang. Det er faktisk en af mine, jeg er virkelig glad for, den er en af mine mest brugte sweatre. Jeg har strikket den i år, og allerede brugt den rigtig meget. Det er sådan noget, jeg virkelig godt kan lide. Det er meget min stil, og ja. Det er en Randall Fraser sweater fra bogen Outlander Knitting. Jeg kan ikke huske, hvad garn den skulle strikkes i, men i hvert fald ramte jeg ikke strikkefastheden i Drops Lima. Så jeg har lavet et regnestykke, og så regnet ud, hvad størrelse jeg skulle strikke, for at få den størrelse, jeg vil have. Ja, jeg synes, det blev rigtig flot. Det, der så skete, det var, da jeg vaskede den i hånden, og så centrifugerede den, så blev det lidt stampet hernede. Og dermed er ærmerne en lille smule kort. Der er et eller andet med mig af ærmer, enten så er de 10 km for lange, eller også så er de til den korte tid åbenbart. Så jeg går egentlig og overvejer lidt. Jeg bruger den rigtig meget, men jeg overvejer lidt, om ikke jeg vil have en mere. Hvor jeg måske også strikker den lidt større. Med lidt mere positivisme, end jeg har gjort her. Og så lige for at lave lange nok ærmer. Jeg er glad for den, det er jeg i hvert fald. Jeg har ændret en del på opskriften, indtil mig. Jeg ikke strikket i den strikkefasthed, man skulle. Jeg valgte også at få strikket, altså jeg slog op med midlertidig opslag, for jeg var meget i tvivl om, hvordan jeg ville have halsen.
I bogen er den meget åben, men i serien, hvor Brianna har den på, er den jo højhalset. Så jeg var meget i tvivl om, hvad jeg ville. Hvad jeg i hvert fald vidste, det var, at den skulle ikke være så åben. Så jeg endte med at få samlet maskerne op fra det midlertidige opslag, og så få ikke strammet til, men lukket lidt mere ind. Og så samle masker op, og så lave en ombukket halskant, så den sidder sådan lidt højere op. Hvis jeg nu strikker den igen og strikker den lidt større også, så kunne jeg godt finde på at lave den højhals, som trøjen i serien også har. Ja. Så har vi denne her. Det er en lidt sjov sag. Det er jo ikke lige årstiden, hvor hun bruger den, så den er lidt krøllet hist og pist. Da jeg var på Saltum Uldfestival og så Handdyed.dk's båd, der var jeg bare helt oppe at køre over alt det her fine noget, hun har lavet med de her perler. Og det gad jeg godt lave. Jeg synes også, det var meget Christines stil. Så vi snakkede lidt om det frem og tilbage, men jeg var til gengæld meget usikker på, om jeg kunne finde ud af at strikke sådan noget fint noget. Så derfor kørte vi en tur i The Corner Shop oppe i Hjørring. Og så kiggede vi lidt på noget forskelligt garn deroppe, og valgte at prøve at strikke den i noget billigere garn, vil jeg sige. Og noget lidt skørt garnalternativ. Man skulle have brugt noget fat mohair og noget enkelt mohair og noget bouclé fra Handdyed hertil. Men som sagt, fordi jeg var usikker på, om jeg kunne finde ud af det, så synes jeg også, det var mange penge for garnet, hvis nu det ikke lykkes. Så vi besluttede os for at prøve i et garnalternativ. Og så kunne vi altid lige kigge på, om ikke vi skulle have fingrene i noget originalgarn på et tidspunkt. Det vi endte med at vælge, det var, jeg har tilfældigvis et nøgle. Denne her til ærmerne her og skuldrene. Jeg synes, den har nogle fine skuldre. Og halskanten. Der var også et stykke øverst på ryggen, der har den. Ja. Så er selve trøjedelen her er strikket i Drops Melody. Og, hvad skal vi sige, peplum, det nederste flæsen, skørtet på trøjen, er strikket i Drops Brust Alpaca Silk. Og så er det jo Hama-perler, perlepladeperler, der er sat ind. Mens man strikker, er der diagrammer til dem, til citronerne. Har jeg husket at sige, hvad den hedder? Den hedder en Sigrid, og er fra Handdyed.dk opskriften. Og så skulle der egentlig have været sådan nogle fine perler nede her, hele vejen rundt i opskriften. Og dem havde man fået med, hvis man havde købt det som et kit ved Handdyed. Men vi fandt nogle grønne, nogle herhjemme. Jeg synes, den var meget fin og meget Christines stil. Christine falder jo for det enten sådan lidt skøre eller anderledes. Og gerne noget med en masse farver, så det krævede også en overtagelse at få hende til at vælge en base til bunden her. For der var hun altså ude i både, at det skulle være gul og pink, og jeg ved ikke hvad. Men da jeg så overbeviste hende om, at hvis det bare nøjes med at være grøn heroppe, og grønne perler og citronerne, så kunne hun bruge sine grønne bukser dertil, og så ville det være rigtig flot. Så lykkedes det. Så det er nok også næsten det roligste strik, hun har. Jeg kan godt lide at strikke i farver, så det er egentlig vældig fint. Men man kan da godt få lidt ondt i øjnene af alt for mange farver på én gang. Ja. Så den sidste, jeg har taget med, det var også en, der var lidt uden for min comfort zone. Det er denne her. Der er meget farve på i forhold til, hvad jeg vælger normalt. Men det er nok også meget synd for mig at prøve. Det er en Gabi blouse fra Lene Holme Samsø. Den er strikket i en tråd håndfarvet strømpegarn fra Søsterstrik i
farven En kærlig tanke. Jeg tror, den hedder Sommerdrøm nu. Det var noget sådan hemmeligt, man kunne købe til morsdag. Og det gjorde Christine. Hun købte 4 fede af den til mig i morsdag, uden selv at vide, hvordan farven så ud. Og så fik jeg faktisk også 4 farver af en anden, eller 4 fede af en anden farve, jeg ikke har strikket med endnu. Nu kan jeg jo rigtig godt lide lyserød, så... Men der sker meget i forhold til... Jeg har dog allerede brugt meget. Jeg tog en drastisk beslutning om ikke at alternere, fordi jeg tog den med på ferie, da vi var ude at rejse. Og jeg tænkte, det kan jeg slet ikke lige overskue. Og det betyder, at den puler lidt her. Men det er okay. Det synes jeg, det kan jeg godt leve med. Jeg synes, det er en vanvittig flot farve. Mohammed, som søsterstrik har fået lavet. Og nu har de den jo så i fast sortiment. Jeg ved ikke, om de har ændret lidt på den. Ja. Jeg har i hvert fald 1,5 fede tilbage. Der gik ikke ret meget. Så jeg skal da have fundet ud af, hvad jeg skal strikke ud af det. Men det kan godt blive noget til min niece måske, eller der er jo også rigeligt til en slip over til Christine. Og der er der farve. Jeg synes, den var pæn. Jeg synes, det jeg har vist her, det giver et meget godt indblik af, hvad jeg kan finde på at strikke. Jeg strikker også til mine nevøer og niece indimellem. Ikke meget, de er nogle varme børn. Men det sker. Ja. Og det tog ikke så lang tid, som jeg troede. Jeg håber ikke, jeg har snakket alt for hurtigt. Det plejer jeg at få nogle kommentarer på vejen omkring. Og jeg håber, jeg huskede at nævne det hele. Så er det i gangværende projekter. Der har jeg faktisk ikke så meget. Jeg har kun taget noget med, som jeg jo egentlig aktivt strikker på. Det er sådan ved mig, at jeg bryder mig ikke om at have... Altså jeg er i hvert fald ikke typen, der har 20 projekter i gang på en gang. Jeg bliver en lille smule stresset og presset over det. Så hvis jeg har lige pludselig har rigtig mange projekter på min pinde, så får jeg enten taget en beslutning om, at nu skal jeg meget målrettet få strikket på de enkelte ting. Eller også, så begynder jeg at få pillet tingene op. Altså, så er det fordi, jeg ikke synes, det er sjovt, eller jeg kommer frem til, at jeg måske ikke vil have det alligevel. Og så bliver det simpelthen pillet op, og så kan jeg strikke på noget andet. Så det betyder, at jeg har også lige fået færdiggjort en masse ting, men ellers så har jeg ikke sådan voldsomt mange ting på pinden ad gangen. Altså det kan godt ske, at jeg lige pludselig har lidt mere, end jeg bryder mig om. Men så får jeg også gjort noget ved det. Jeg tænker, at vi kan starte med det første projekt, jeg har her. Det er et lille bitte projekt, der hænger nogle tråde. Det er fordi, jeg strikker aldrig halskanten ned. Jeg syr den ned, og det har jeg ikke lige fået gjort endnu. Så der hænger en lang tråd. Det er en lille Friday sweater baby fra Petit Knit til min gavekasse. Jeg besluttede mig, for jeg kan ikke huske, om det er i år eller i slutningen af sidste år, simpelthen at få lavet en gavekasse. Jeg synes, folk de får babyer på samme tid, så når man skal aflevere nogle strikkede barselsgaver og noget, så når jeg aldrig rigtigt at lave det, jeg egentlig gerne vil, fordi jeg skal lave mange. Og så skal de heller aldrig have babyer, når jeg synes, det er sjovt at strikke babystrik. Så nu har jeg en kasse, og så strikker jeg primært af restegarn. Det kan man ikke se, når det er babyprojekter, kan man sige. Og så strikker jeg, når jeg har lyst. Og det er det, der lige er sket ved den her. Jeg havde lige brug for at strikke noget med lidt striber og noget, hvor jeg lige skulle lidt andet end kun glat. Så den var jo ideel at få slået op til. Og jeg strikker en størrelse 2 til 4 måneder. Ja. Og jeg strikker den i Drops Flora. De her 2. Det ser jo herfra ud, som om det viser ret godt farven, men jeg er lidt ramt af at også bo på landet med nogle træer omkring mig, så der er ikke så meget lys. Og så er det også efterår, ikke? Men i hvert fald i de her 2,
Denne her, jeg mener, den hedder noget med karamel eller sådan noget, men det er farve 25 i Drops Flora. Og den lyserøde er en farve 36, også en Drops Flora. Og jeg tror, jeg har nok til måske at kunne lave et par bukser i den lyserøde dertil, så det kunne blive sådan et sæt. Sødt er det i hvert fald, synes jeg. Jeg kan godt lide at strikke det her brodrib. Ja, og striber motiverer jo. Ja, det var en aktiv strik. Så er jeg også gang i lidt ego-strik. Det var Charlotte Hårslev. Hun skal have skyld for meget hos mig. Hun inspirerer lidt for meget. Og så var det helt over for de løse ender. Jeg tror det var sidste år, strikkede de Mærkjolen fra bogen Stripes, tror jeg den hed. Af Vera Välimäki. Ja. Og jeg var slet ikke i tvivl, sådan en skulle jeg bare have. Den synes jeg var så pæn. Så jeg ønskede mig garn til den i fødselsdagsgave, og jeg fik den brune her. Og så har jeg så selv været ude og købe den her, jeg ved ikke hvad vi skal kalde den farve, men den hedder peberkorn, det kan jeg da huske, for at kunne strikke den. Min plan var på det tidspunkt, og jeg havde jo ikke bogen, og jeg ville ikke købe bogen på den ene opskrift. Så jeg havde egentlig planer om at hacke Petit Knits Olga. Og så bare lave de der bredere striber. Men så opdagede jeg på Ravelry, det er så svært at sige, at man kunne godt købe opskriften løs. Så det gjorde jeg. Og det har jeg fortrudt. Jeg har aldrig prøvet at strikke noget fra Vera Välimäki før, så jeg ved ikke, om det sådan er fast, men det er nok noget nær den ringeste opskrift, jeg nogensinde har haft i mine hænder. Men altså, nu er der noget dernede til, hvor jeg ikke længere skal bruge opskriften. Jeg har også ændret en del. Jeg har valgt at lave ombukket halskant. Ja, det kan jeg godt lide. Jeg har lavet lidt flere indtagninger på armene, end der står. Jeg har valgt at strikke armene, lige så snart jeg kom herned. Fordi jeg tænkte, det bliver irriterende at skal strikke ærmerne, når du har en hel kjole og hænger dingel. Så det har jeg valgt. Ligesom at strikke halskanten. Ja. Så jeg valgt at strikke den mindre, end designeren foreslår. Jeg strikker jeg tror det er en størrelse 2. Og så har jeg valgt at lave striberne 3 omgange kortere, eller mindre end opskriften siger. Jeg er nemlig ikke så lang, eller høj hedder det jo. Og jeg drømmer om at få den til at stoppe lige over knæerne. Men jeg vil jo gerne have x antal striber i den også. Så for at det kunne lade sig gøre, så tænkte jeg, at det var en god idé at få kortet nogle omgange af striberne. Ja, den har de her, altså det er jo vældig flotte skuldre, men de kan jo godt minde lidt om noget af det Petit Knit hun laver. Bortset fra her er det lavet med udtagninger, og Petit Knit laver det jo med vendepinde. Altså selve rygstykket. Jeg glæder mig til at få den færdig med det her glatstrik. Det er jo ikke noget, jeg sådan morer mig helt vildt med at strikke. Så jeg var lige ved at overveje at sende den hjem til min mor, men jeg føler også lidt, at jeg kommer til at være meget, meget stolt, hvis jeg gennemfører. Ja. Jeg strikker i Drops Soft Tweed, ligesom både Helle og Charlotte gør. Jeg strikker i de 2 her. Og jeg kan ikke huske, hvad den her brunlige farve hed. Og står der ikke et farvenummer her på? Jo, det er farve 4. Og denne her, som jeg altså specifikt kan huske hedder peberkorn, det er farve 8. Jeg synes, de er ret flot sammen. Jeg kan godt lide, de har sådan lidt varme farver. Så derfor faldt valget på den. Ja. Det er også min første kjole til mig selv. Ja, jeg har generelt ikke været den store ego-strikker, før jeg tror det var sidste år. Jeg er sådan lidt sjov fidus.
Jeg kan godt lige bruge penge på garn, eller det kunne jeg. Jeg købte rigtig meget garn til projekter til Christine, og jeg har købt garn til projekter til alle andre, men jeg brød mig ikke om på den måde at bruge penge på mig selv. Så derfor der købte jeg aldrig ind og strikkede aldrig til mig selv. Indtil vi begyndte at komme frem til, at jeg købte godt nok strømpegarn, eller impulsshoppede enkelte nøgler af et eller andet, og det endte med at blive ret mange penge, der kunne jeg da godt strikke noget til mig selv. Så i lidt over et år nu har det været en, sådan en projekt, at jeg hver måned har besluttet mig for et projekt, jeg gerne vil strikke til mig selv, og så har jeg så handlet garn ind til det. Og på den måde, der er det jo endt med, at jeg har fået en strikket garderobe selv også. Og så ønsker man selvfølgelig garn i julegaver og fødselsdagsgaver. Jeg tænker, at en strikker altid kan finde på et eller andet. Og ønske sig i gaver. Jeg kan i hvert fald. Så er det sidste projekt, jeg aktivt strikker på. Jeg tænker ikke, jeg viser alle, men jeg kan lige vise bunken her. Det er mit årstæppe. Og bunken er efterhånden så stor her. Det var et lidt... Ja, jeg sprang med. Lige pludselig ud af det blå. Vi var ved at lave soveværelse, og jeg tænkte, jeg ville rigtig gerne lave et sengetæppe. Og det var i januar. Og så tænkte jeg, det kunne være rigtig fedt at strikke det selv. Og så kunne jeg jo hoppe med over hos Kirsten Brun på årstæpper 2025. Og Evald valgte faktisk, at jeg skulle bruge en lys farve, for han troede ikke, at mønstrene ville være tydelige, hvis jeg valgte en mørk farve. Og der er 2 stjerner, eller 2 størrelser, at lave hver af de her sektioner i. Så jeg valgte den store, for det ville være stort nok til et sengetæppe. Og da jeg så har strikket en, så siger Evald, vi kan da ikke have et sengetæppe med den lys farve. Vi har 3 hunde. Så jeg skulle lige have tænkt ud, hvad gjorde jeg nu? Fordi de her store firkanter, som de bliver, det bliver jo, hvis det skulle være 3x12, det bliver meget stort slumretæppe. Så i stedet for laver jeg et kvadratisk tæppe, og det betyder, at jeg kun mangler 1 stjerne. Og jeg er med i min plan i hovedet i hvert fald. Jeg løb tør for garn, og jeg bruger Mayflowers First Class som bundfarve. Den valgte jeg af den ene årsag, at Mayflower ligger lige her op. Så det var nemt for mig at køre op og købe 10 gange. Det er sgu nogle gange. Det er en rigtig garnsluger, den her. Så noget mere garn, jeg regnede med. Så skete der det, der var udsolgt. Og jeg var deroppe flere gange. Rigtig mange gange. Og det blev ved med at være udsolgt. Og jeg var rundt på nettet for at kigge, og det var udsolgt, og det var udsolgt. Så jeg ikke kunne komme videre. Og jeg begyndte faktisk at gå lidt i panik, fordi jeg ville jo gerne lave den sidste jern, så jeg kunne blive færdig. Men nu har Jern Living fået det hjem, og jeg fik det hjem i går, så nu kan jeg få arbejdet på den sidste jern. Jeg tænker, at i stedet for at vise jer dem alle sammen, så viser jeg bare lige nogle enkelte her. Der kan I også se, de er ret store, dem her, fordi jeg har valgt den store. Som sagt bruger jeg Mayflowers First Class som de her lys, altså bundfarve. Det bliver også den, der bliver kantfarven. Og så har jeg brugt forskellige håndfarvede, enten rester eller minier. Nogle enkelte hele fed til farverne. Ja. Skal jeg lige se, om jeg kan finde en mere her. Måske en af den anden stjerne. Der. Jeg synes, det er en rigtig god opskrift. Den er godt beskrevet. Man får lige sådan et, når man modtager den, den er på voldsomt mange sider. Ja, lige 2 sekunder, så kan jeg lige hente billedet. Jeg glemte mange ting i forhold til, hvad jeg havde planer om, kan fornemme. Det er Stella Quilt Blanket fra Laura Penrose. Må ikke jeg bliver bedre til det. Jo flere gange jeg gør det her, hvis I ellers gider at høre noget mere på mig. Jeg synes faktisk, det vil være lidt hårdt at strikke på. De der sektioner, de bliver meget store og lidt halvtunge at sidde med.
Og jeg har brugt 30 af dem her til bundfarve, og jeg har nu købt, så jeg har 40, altså, og kan bruge til. Det skulle gerne være for meget, vil jeg så sige, men der går mere bundfarve til, vil jeg sige, end man lige går og tror. Og jeg laver jo altså kun 9, fordi jeg har valgt de store. Ja. Jeg satte så lidt på, at jeg have slået op til den næste stjerne her i løbet af eftermiddagen. Det er et projekt, jeg bruger, når jeg ser tv. Mærkjolen, jeg ved ikke, om jeg huskede at sige, den hed det, blev faktisk kun slået op til, fordi jeg ikke havde tæppet og kunne strikke videre på. Jeg skulle have noget, når vi så tv om aftenen, og jeg skulle følge med i tv'et. Planen var at slå op til mærkjolen, når jeg var færdig med tæppet, og så følte jeg lidt, det var okay, at gang i 2 sweatre på en gang, så kunne jeg godt sætte noget flere farvestrikke i gang ved siden af. Så det er nok det, jeg gør, når jeg får strikket den sidste stjerne færdig på mit tæppe. Så kommer mærkjolen over at ligge i den kjole, tæppet normalvis er i, og så slår jeg nok op til noget flere farvestrik ved siden af. Det kan jeg altså vældig godt lide at lave. Ja. Det tog slet ikke så lang tid i dag, som jeg egentlig havde frygtet. Jeg kunne godt være bange for med alt det, jeg havde fundet, at det ville ende med at tage rigtig lang tid, og mine hunde de ville være irriterende og gø, og alting nedenunder. Jeg har sat mig ovenpå. Ja. Så håber jeg, at lyden har været okay, og lige nu kan jeg ikke gøre så meget ved lyset. Og vi har snakket om, hvad man kunne gøre ved lyset, når det nu er efterår og sådan noget, men vi synes, at i første omgang, inden jeg gør mere ved både lyd og lys, altså mikrofonen og hvad jeg eventuelt kunne, så vil jeg gerne finde ud af, om det er noget, jeg er tryg ved at lave, og om I egentlig gider at se på mig, om jeg er relevant. Det har været en snak i efterhånden mange år herhjemme, om jeg skulle prøve at bidrage ud til podcastverdenen. Jeg har været fyldt af undskyldninger. Jeg havde ikke lyst til at se tyk ud. Jeg havde ikke lyst til, at folk de gjorde grin med min nordjyske dialekt. Og så var jeg heller ikke helt sikker på, hvad jeg kunne bidrage med, fordi jeg jo egentlig måske strikker meget af det, som andre også strikker. Da jeg i Kokholms, de jo så også laver en, hvor hun ser alle strikkepodcaster, der havner hun jo også op på nogle 100 og nogle 50, og derfor var jeg meget usikker på, om der egentlig overhovedet ville være en plads til mig. Men via en afstemning på Instagram, så lød det til, at der var nogen, der gerne ville kigge. Og når først man sådan har spurgt ud på Instagram på den måde, så er man jo også nødt til at gøre noget ved det. Så kan man ikke begynde at komme med flere undskyldninger omkring, at nej, det duer ikke. Så jeg tænker, nu gør jeg det, og så må vi se. Ja. Og det var det, jeg havde planlagt i dag. Og så tænker jeg, at det ikke kan vare så pokkers længe, inden jeg eventuelt finder på at sætte mig op igen. Og vise noget færdigt og lave det rigtige podcaster. Rækkefølge. Jeg havde også specifikt valgt ikke at tage noget drømmestræk med i dag, eller kommende projekter af den årsag, at jeg tænkte, at de kom til at tage meget, meget lang tid. Ja, der var imod ikke 8 sweatre at gennemgå og noget pottervær jo, men ja. Nu vil jeg gå ned og se, om jeg kan finde ud af at redigere det her. Det er jo noget helt andet, for at sidde ved en computer, det er ikke noget for mig. Jeg tænker, at jeg lige skal have skåret lidt ting væk, hvis det kan lade sig gøre, og om jeg kan finde ud af at få det op på YouTube. Jeg glemte også at sige, at jeg har ændret navn på Instagram. Så der hedder jeg også nu Uld og Ævl. Og der kan I også finde mig og se lidt mere, både hvad jeg har strikket, og hvad jeg sådan kan finde på at slå op i løbet af dagen. Det er den tid på året, hvor der går totalt Gertrud Sand i mig. Så der kan godt komme lidt jul op. Ja. Om ikke andet, så håber jeg, at vi ses igen til mere Uld og Ævl. Kan I have det godt.